Goddag og velkommen til Karantæneland. Mit navn er DGX, og vi sidder i dag i Satisfactory. Der var mange, der godt kunne lide den sidste episode. Eller det var der ikke, men jeg kunne godt lave den, så derfor så laver jeg sgu en til. Og hvis I synes, det er chill at se på, jamen, så skal I være velkommen til at kigge med. Jeg har lavet, eller Maja har lavet en kop kaffe, som hun har velsignet 12 gange, og derfor så tænker jeg lidt smag på den. Den er god. Den er bare god. Og hvis jeg har noget kaffe eller andet, så find det frem. Vi står inde i Satisfactory. Vi står i det map, som bliver mit absolut fedeste Satisfactory map nogensinde. Jeg har fået savet over på min egen computer, hvilket har givet mig nogle fordele nu. Det er, at alting kører smooth og lækkert. Der er ikke nogen desync issues. Alle togene fungerer, og hele verden den er bare finkel young fong fjonker gong, du. Det er simpelthen super lækkert. Mm. Og jeg står hernede, og vi har sat masse ting op, vi skulle kigge på i dag, fordi at basen savet, som det hedder, er ved at tage hånd. Altså, der er ved at ske ting. Og jeg tænker, at vi starter med at køre af helvedes til. Nemlig ud til de mines, vi har ude i det fjerne. Fordi når man vælger, at man gerne vil starte et nyt map i Satisfactory, så får man jo 4 valgmuligheder. Der er mange, der tror, det er forskellige maps. Det er det faktisk ikke. Det er forskellige sektioner af det samme kæmpe store map. Og min næse klør, det er ikke fordi, jeg sniffer coke. Det er bare, det klør lidt i næsen. Sådan der. Der er 4 spawn locations i det samme map. Og jeg har fundet en af spawn locationsne. Og derfor så tænker jeg, at jeg vil tage et tog derud, så I kan se, der er det derude, hvor vi henter rigtig mange materialer. Og det tog, der kommer lige her, det er det, vi skal på, som er det tætteste, og det er Cetarion-tog til Main Station 8, du. Jeg har fået sat en masse tog op, og det har jeg gjort, fordi vi skal bruge det. Vores fabrik skal bruge materialer, og der bliver hentet materialer. Det har jeg godt lovet for. Der bliver ikke brugt så mange materialer nu, fordi jeg har ikke sat så mange fabrikker i gang, og jeg har ikke sat noget bulk storage i gang heller. Men lad os tage ud til stationerne ude i det fjerne. Og nu virker det. Nu kan jeg endelig sidde i togene. Hvor er det rart. Jeg kan sidde i dem. Jeg kan styre dem. Jeg kan gøre lige, hvad jeg vil med dem. Det er rart. Det er altså bare lige en glitch der. Det kigger vi ikke på. Ud til det universet. Psst. Nu har vi lige passeret første stationer, og det er vores plastic refinery område. Det er det, Promic han primært står for at bygge, fordi det kan han godt lide at rode med. Og det har taget hånd efter hånd. Det begynder at ligne noget. Det er ikke bygget færdigt stadigvæk. Vi kæmper stadig lidt med at få bygget det færdigt. Og nu er vi på vej ud til et system, jeg har lavet med sporene, så hvis et tog kører forkert, så kan det altid se en rute tilbage til den station, hvor det kom fra. Og det er basically bare en rundkørsel. Og den er gjort rigtig pænt. Og nu kommer vi så ud til den anden station på turen, hvis I skal have en lille tourguide med Gux. Og det er vores allerførste jernmine, og den supplerer 2 bånd, mark 4 bånd fuldt ud. Den kan også supplere 2 mark 5 bånd, når tiden bliver til det pjat. Herover der placerer vi et af spawnområderne. Normalt, hvis du vælger spawn i nummer 3, tror jeg, det er der ikke en des. Det kan også være, det er spawn location i nummer 4. Så spawner du over ved de vandfald, I kan se der i baggrunden. Og der har jeg selvfølgelig lavet et spor ud, fordi jeg på et eller andet tidspunkt skal vi ned og have fat i alle de materialer, der er i det område. Der er nemlig rigtig mange forskellige materialer i det område der. Men det er den spawn location, som man kan vælge, hvis man vælger nummer 3 eller 4. Det er ikke des, det er et eller andet. Og som I kan se, der er masser af tog på de her spor her, og det er fordi, der sker rigtig meget ude den anden ende. Fordi jeg er begyndt at tabe lidt på det nummer 2 spawnområde, som mig og Benny blandt andet har lavet en let's play på. Det ligger nemlig herude. Det gode gamle Gekspan-område, det ligger herude, og det er sindssygt nice, at man kan se det i mappet, når man kommer kørende. Vi har også fundet quartz ud. Vi har fundet 2 pure quartz nodes lige i nærheden af den location, man spawner på. Hvilket er mega nice. Så det, der kommer lige hernede, det er kulstationen. Der går 4 kulminer ind i. Det er meningen, at den skal udvides, så der også kan gå noget kobber ind i på et tidspunkt, når vi begynder at mangle ressourcer. Det fede ved togene er, at du kan have infinite tog kørende imellem stationerne, således at du faktisk kan have en station, der modtager ting fra 5 forskellige steder. Og det her, det er så vores quartz station, og der skal vi ikke, vi skal faktisk ikke af her. Jeg kunne ikke lige finde det rigtige tog, der gik helt ud i enden, men det er lige heroppe, så der er ikke noget at tage ikke så lang tid lige at løbe lidt. Det var også lidt motion, ikke? Skål i kaffe. Og alt det her, det er selvfølgelig noget, jeg har lavet og brugt på den gode side af 5-6 timer på at bygge det her. Det tog rigtig lang tid, det er derfor, man bliver så stolt af det, fordi når det først står, og det ser pisse lækkert ud, så det er bare sådan noget, det er mig. Fandt med mig, der har lavet det her, du. Så er du bare kig der. Spørgsmålet, det her, det er limestone. Det er vores allerførste limestone-station. Og der kan jeg se, der har jeg ikke haft tid til at gøre det pænt. Hvis man skal have conveyors til at stikke igennem et gulv, så kan man gøre det med de her. Så sætter man en først, og så en anden. Bagefter, det kan vi lige få bygget færdigt, så det har vi ikke ser pænt ud. Jeg har overvejet på et tidspunkt at lige gå alt, hvad jeg har bygget igennem, lige bygge de ting færdige, der mangler. Hovedstationen nede ved plastikfabrikkerne, den er heller ikke lavet færdig helt, så. Men det her limestone, der er en pure limestone over derovre, den producerer en 700.000 limestone i minuttet, fordi den har fået alle de speed upgrades, den kan, og det er en Mark 2 miner, og hele lortet, den burde virkelig skyde noget limestone ud. Jeg mener, det er helt åndssvagt. Jeg har 600 limestone i minuttet, og det der bånd, det kan transportere, er det 580, eller er det 480? Logistics. 480.
Og det her bånd er det, vi snart skal bruge. Det kan transportere 780, og der kan vores kobbermine faktisk godt følge med, fordi den producerer 1200 kobber i minuttet. Det er helt sindssygt. Det her, det er en ekstra jernmine, og der er, det er igen det her, mig og Benny, vi boede. Jeg ved ikke, om I kan huske det, hvis I går tilbage i tiden. Hvis jeg, dem er der set ved gode gamle Gexpen Satisfactory, så var det faktisk her, mig og Benny, vi byggede den her lille, det her lille hak imellem bjergene. Vores space elevator stod på det, den skrant, der er der. Og herudover, der hang vores fabrik, og der havde vi den der lange rampe ned, hvor der var biler på. Den gik ned her. Og det er ligesom, måske lidt svært at forestille sig, men det var sådan, det så ud. Og det var her, vi boede, hvilket det er sjovt at se, når man ser det. Jeg har aldrig vidst før, at mapsene var det samme. Det vidste jeg faktisk ikke. Herover har vi den eneste og allersindssygeste kovermin, der eksisterer. Det er en station selvfølgelig. Og det vi har her, det er to pure kovermine med fuld speed upgrade til Mark 2'er. Det giver til sammen 1200 kover i minuttet. Og det løber ind i stationen, og det løber så, ja, ned i den store main fabrik. Og den er vi jo i gang med at bygge på i øjeblikket, og der skal vi også ned og se. Der er den måske rigtig meget. Jeg har fundet ud af, at det er fedest at filme, når man har lavet en masse, i stedet for at filme, når man gør det, fordi det tager. I gider ikke så at se på mig bruge 35 timer på at bygge de her stationer her. Det er simpelthen for steneren, men at se det vist frem, det er meget fedt. Så det her det er, og der har vi igen brugt et trick med at snyde konveyerne igennem gulvet. Det gør vi jo med de her halve, eller ikke halve, det er sådan nogle skrå, rampekorner, og jeg ved ikke, hvad fanden det er. Godt, og så ved jeg ikke, om vi skal sætte et lidt scuffed train i gang her. Vi kan sætte et tog, og så kan vi gå ind. Fordi hvis jeg skal køre det manuelt ned til startområdet, så skal jeg igennem alle skiftesporene, og det får jeg dårligt løg af. Så jeg tænker, hvis vi sætter den her til at køre til Main Station 10, autopilot on, slipper controls, så burde den faktisk gå i kage. Yes, finder vi ud af. Men ja, lad os get the fuck back to the factories. Noget, man jo kunne add i en senere fremtid, det var, man kunne add pillars, som alle de her jernbaner står ovenpå, så ikke det slår så urealistisk ud. Jeg har overvejet på et tidspunkt at simpelthen bare sætte mig ned en dag med en kop kaffe, så tage en masse concrete og stål, og så bare gå i gang med at lave beams hele vejen ned af alle sporene. Det kunne se fedt ud. Så ser det også lidt mere realistisk ud, bortset fra togene, der glitcher igennem hinanden, men det er fordi, de ikke har lavet stopsignaler og sådan noget nu. Så kunne man nemlig lave togene, så de stoppede for hinanden en slags. Det kunne være ret cool. Så vi skulle ved at være tilbage. Vi er ved at løbe lidt et problem her i det her safe her, og det er faktisk, at nu hvor vi tryharder så meget, så er vi faktisk ved at tør for stationer. Og det har gjort, at vi ikke har mulighed for at udvide. Vi mangler cirka 3 stationer. Og det er lidt noget lort, fordi stationsbygningen er ikke designet til at kunne blive meget større. Så det vi skal til at finde ud af, det er, om vi skal adde en etage til på stationen, eller vi skal lave et spejlvendt design, eller vi skal lave en separat station, eller vi skal forlænge den ned her. Det var det Promix snakker om. Vi kunne forlænge stationen ned på den her led. Det eneste vi gør, det er så bare, at vi eliminerer muligheden for, at vi kan udvide på vores fabrik. Og det er det, vi skal kigge på i dag, fordi jeg har nemlig fået hooket den op, så nu står den ikke bare og ser pæn, og nu performer den rent faktisk. Alting står selvfølgelig stille, fordi vi har ikke kørt med noget som helst i, jeg ved ikke hvor lang tid. Men hvis vi skal tage rejsen lidt, så kommer ressourcerne jo ind her. Lige det her, det er Main Station 9. Hvad fanden er det, Citerium? Det er Citerium, ja. Materialerne kommer ind her, bliver læsset af, så kommer de ned gennem nogle transportbånd, der går ned i de her to crates, som er nedunder. Og herfra går det så ind i selve fabrikken, og der er den sidste selvfølgelig ikke hooket op, for der kommer ikke noget ind på den endnu. Og så går det ind her, via alle de her bånd, og det er lavet så fedt, som man kan gøre det. Altså uden at det bliver for mærkeligt, ikke? Så der har vi et Citerium-bånd, der går fra kun den ene af dem. Er det skævt egentlig, fordi det er noget sjusk? Sådan der, så ser det bedre ud. Der bruger vi kun den ene af dem lige nu, og det er fordi Citerium, det er en ret god ressource i den forstand, at den er nem at mine, nem at smelte og giver rigtig meget. Og jo længere vi kommer ind mod midten her, så kan I se, der har vi main entrance til selve smelteområdet. Der bliver det rimelig clusterfuck, og selvom det hele står sådan helt perfekt og sådan noget, så bliver det stadig voldsomt. Fordi for eksempel jern, vi har brug for så meget jern i den her fabrik. Vi har brug for 5 Mark 4 bånd, der kører fuld smadret hele tiden. De skal være komplet pakket. Og lige nu der er der ingen af dem, der kører det, fordi fabrikken er hopet sig op. Jeg har ikke bygget den færdig, så den performer ikke lige nu, den står den bare stille. Så vi har brug for 4 hele jernbånd, og vi har brug for 3 eller 4 hele kulbånd også. Vi har 1 kulbånd, der går til gunpowder, og så de 3 andre, der går til stål. Og det er fordi, vi skal bruge så meget stål. Jeg ved ikke, om I har haft et satisfactory game, hvor I skal til at lave encased industrial beams. Det tager rigtig lang tid. Det kræver rigtig meget stål. Og vi har nogle rigtig sindssyge recipes i det her safe, der gør, at hvis vi gerne vil lave for eksempel skruer, som er en mega nederen ting, så har vi en recipe, der gør, at en steel beam giver 52 skruer, det tager 6 sekunder at lave dem. Det er sådan helt vanvittigt. Og det kan fylde et Mark 5-bånd ud. Altså, det er så sindssygt. En maskine. Så skruer ikke noget problem. Og det er her, hvor det kommer ind. Og det ser rigtig rodet ud. Og det er det også, hvis man ikke har været med til at sætte det op.
Det her, alting bliver smeltet. På den ene side er der foundries, som er derovre, og på den anden side er der normale smeltere, som er sat op. Og hvis I ikke kender det her system, så er det faktisk baseret på, at man har maskinerne ovenover stående lige så fint. Og så nedenunder, der tager man sig så af alt det kedelige, som er bånden, ikke? Og får det til at se pænt ud. Og det ser rigtig sindssygt ud. Og det her, det kører, så kan man se, at det, de går op, og det, de går ned. Og det ser mega sweet ud. Så der, på den måde, der er jeg ret glad for, at vi har lavet det ordentligt fra start. Og det tager kriger lang tid at lave de der sådan der. Fordi du skal sætte alle maskinerne, så skal du regne ud, hvor de der skal stå. Så skal du køre båndene ned til dem, så skal du samle dem, så skal du lukke gulvet. Og gulvet, det skal du placere to omgange, fordi det er jo de der halve foundations, du sætter for ligesom at kunne lukke det af. Men ja, her bliver alting smeltet, og det bliver så taget videre. Og hvis vi kigger hernede, så kan vi se, at der er alle båndene med råmaterialer. Der er også stålbånd. Der er tre stålbånd, og det er rigtig meget. Og de kan køre fuldt smadret hele tiden, uden at løbe tør. Og det er en af de ting, vi ligesom prioriterede højst. Det var, at stålbåndene bare skulle være. Der skal bare ikke mangle stål. Herinde på den her side, der bliver der lavet steel beams, steel pipes, og så bliver der lavet concrete. Concrete er ikke sat op nu. Det tænker jeg, vi kunne gøre i dag. Vi kan lige smække det ned. Det tager 1000 år. Hvis jeg klipper lidt i det, så bliver det rigtig lækkert. Så der har vi to fulde limestone-bånd, der kører ind, og det er planen, begge to skal køre fuld smadret hele tiden. Og så skal vi til gengæld også hen og have lavet en ekstra limestone-station, fordi vi har kun én limestone i en lige øjeblik, og selvom den kan supplere 600-700 items i minutter, så kan bånden ikke følge med, og derfor så er vi nødt til at add en mine til og en station til. Så det skal vi have gjort, og så skal vi selvfølgelig have lavet concrete, og sådan som det herinde, der er lidt clusterfuck. Der er lidt clusterfuck herinde, og det er fordi, de her to, det er også steel beams, som I kan se. Stålet kommer ind, steel beams kommer ud. Jeg kan da, jeg ved ikke, skal jeg starte det? Det, der så sker nu, det er, at den tager alt stålet, og det vil så simulere et voldsomt forbrug. Og det, der er med den her fabrik, det er jo, at den er gearet til at kunne håndtere et forbrug, der er så voldsomt. Så det, der sker nu, det er, at de her to bånd lever op, og de kører på næsten fuld hammer, når det første er startet op. Når alle bufferne i alle maskinerne er tømt, så vil de her to bånd køre fuld smadret for at lave et bånd af stål. Af steel beams. Og det er derfor, vi bruger så sindssygt meget stål. Så de to bånd her med stål, de kører fuld smadret ind i de to rækker af maskiner, der er her. Og som I kan se, så begynder de at leve op lige så stille. De interne buffer bliver tømt, og selve maskineriet begynder at starte op ovenpå. Og det er sådan, at det fungerer. Der går stål ind, og der kommer et halvt bånd ud i begge sider, og det giver så et helt mark fucking fem bånd eller sådan noget. Jeg mener, jeg har kalkuleret det til, at det skulle passe med et mark 5 bånd, når det engang, jeg engang får unlocket det. Jeg vil ikke unlocke nu. Kan de se, har jeg materialer til at begynde at påbygge noget så voldsomt lige nu? Nej, jeg skal jo hente materialer. Men så synes jeg, vi kører en fancy lille timelapse af mig, der bygger de her to rækker her om til at køre concrete. Så sæt i gang. Jeg sætter noget techno på, og så kører vi den bare direkte ind med penis. Afsted. Puha, der gik lige 40 minutter der. Det kan godt være, det ikke synes, at det tager så lang tid, men det tager sindssygt lang tid. Og jeg begynder bare at svede mere og mere, fordi jeg ved, det er timelapse, bare stedet. Jeg kan ikke lige gå ud og tage op kaffe, jeg kan ikke gøre skide. Kaffe er kold, men skål alligevel. Hvis det er rigtig god kaffe, så kan den faktisk godt drikkes kold. Det er en ting, jeg har fundet ud af. Hvis det er lorte hersk piskaffe, så kan du ikke drikke det koldt. Hele lortet er sat op nu, de er programmeret, de er blevet hooket op nedunder. Jeg tænker, vi går ned og kigger lige så snart, vi connecter det. Jeg har ikke connectet det nu. Jeg tænker, det gør vi sammen, og there you go. Så skulle alle
32 maskiner, jeg gerne begynder at producere dejlig, dejlig limestone. Jeg ved ikke, det kommer ned der, kan jeg se. Det kommer her. Det vil sige, den her halvdel producerer den ene halvdel. Halvdelen giver halvdelen. Og den anden halvdel producerer den anden halvdel. Og hvis det her det får lov til at køre længe nok, så skulle det her meget gerne blive et massivt bånd. Først bare sætter du mig med et noget sten. Nu skal maskinerne lige have lov til at fylde op. Og de fylder ikke op, før der kommer strøm på. Og det vil sige, at materialet kommer ikke ind i bunden. Og det her det er stoppet nu, fordi det kan ikke komme nogen steder hen. Jeg har bare gjort, så de kører herud. Det vi skal have gjort nu, det er, at vi skal have addet en limestone station til. Og det tænker jeg, at vi gør i næste episode, så jeg kan se, at man bygger stationer og tog og den slags, hvis jeg har lyst til at se mere selvfølgelig. Så fik vi gjort det. Det var super lige at finde ud af, at man har lavet helt lortet forkert. Ej, det har jeg ikke. Jeg glemte at sætte det med nogle små ting, okay? Men ellers så står det faktisk at køre nu, og man kan se, at bufferen i de forskellige maskiner der bliver fyldt op. Og jeg kan se sådan et Mark 5 eller Mark 4 bånd, der kommer fuldt smadret, ikke? Det bliver super hurtigt tømt ud, når først er nogle fabrikker, der begynder at tage af det, som vi kan se. Og sker ikke skide meget hernede. Det gør det altså ikke, og det er fordi, det er forberedt til Mark 5. Så det vil sige, at det her Mark 4 bånd, ja, det kan overhovedet ikke følge med. Men det der så også har tænkt på, det er, at man skal selvfølgelig også lige fylde alle bufferne på alle maskinerne først, og der er 100 buffer på hver maskine, så det skal man også tage højde for. Så det tager lidt tid lige at få satureret maskinerne, og det er det, vi kæmper med nu. Men tusind tak, fordi I gerne kigge med. Hvis I gerne vil se med næste episode, der laver på nogle tog, jamen, så er det bare at følge med på kanalen her i de næste par dage. Tak fordi I gerne kigge med, navnet Gex, og vi ses derude. Alle sammen, pas på hinanden. Lad være med at gå ud og hænge ud med jeres venner. Gør det over Discord, gør det på nettet. Rør kun ved jer selv, og gør det grundigt. Gør lige sprit af en gang, hvis det er. Ej. Kan jeg det godt, og tak fordi I gad at kigge med, navnet Gex. Vi ses.